Kvalitetsarbejde kombineret med fornuftige priser har sikret Larsen & Tamborg tilfredse kunder siden firmaets start i Frederikshavn for over 30 år siden. I dag beskæftiger Larsen & Tamborg mere end 40 dygtige håndværkere, som udfører store og små opgaver for såvel private kunder som for erhvervslivet. Uanset om der er tale om udskiftning af vinduer og døre, eller om et nyt tag, et nyt køkken eller badeværelse, eller det drejer sig om et større erhvervsbyggeri, går Larsen & Tamborg altid til opgaven med respekt for kundens ønsker og for det gode håndværk. Firmaet råder også over et veludstyret værksted, hvor de opgaver, som ikke umiddelbart kan klares ude hos kunden eller på byggepladsen, bliver løst af kompetente håndværkere, der råder over de bedste maskiner til løsning af enhver opgave. Larsen & Tamborg går aldrig på kompromis med kvaliteten og er kendt for at holde, hvad de lover. Og derfor har firmaet mange tilfredse kunder. Jamen, vi har fået leveret vinduer af Larsen & Tamborg her i Strandgade, og vi har været ualmindeligt tilfreds med den service, vi har fået. Og det, der overraskede mig mest, det var, at et større firma er faktisk ikke dyrere, faktisk nærmest billigere. Og vi har haft en fantastisk fin dialog med Larsen & Tamborg. De overholdt deres leveringstider præcist. Og det, der var mest spændende for os, og det var, at det var særdeles kompetente håndværkere, der satte tingene i, og de forlod egentlig først stedet, da de var helt færdige, og der var ryddet op efter dem. Vi har kun været ualmindeligt godt tilfreds med Larsen & Tamborg. Jamen, jeg har valgt at bruge Larsen & Tamborg, fordi at, de er en virksomhed, som man kan regne med. Det er en virksomhed, som er god både til store og til små opgaver. Jeg bor jo i et gammelt hus her, så vi har jo tit behov for en hushåndværker. Og om så er det et hul i taget, eller det er nye vinduer, så får vi en god behandling hos Larsen & Tamborg. Og når det drejer sig om større erhvervsbyggerier, lever Larsen & Tamborg også op til kundernes forventninger. Lige før jul 2009 besluttede bestyrelsen at opføre en ny administrationsbygning. Valget faldt på Larsen & Tamborg som hovedentreprenør. Og det gjorde det, fordi vi tidligere har arbejdet en del sammen med Larsen & Tamborg og havde gode erfaringer med det samarbejde. Og byggeriet indledte så omkring 1. november 2010 og stod færdig sådan, at bestyrelsen kunne holde deres første bestyrelsesmøde i den nye bygning den 21.12.2011. Og det var sådan en meget vigtig dato, for det var lige nøjagtigt 2 års dagen for bestyrelsens beslutning om byggeriet. Og man må sige, at den første tidsplan, der blev lagt, jamen den holdt jo hele vejen igennem. Så det vidner jo også om, at det var et troværdigt firma, vi arbejdede sammen med. Larsen & Tamborg har også kontor i Skagen og løser mange opgaver for såvel private kunder som for erhvervslivet der. Virksomheden kan levere alle former for døre og vinduer i træ, aluminium, mahogni eller plast. Og firmaet har egen produktion af vejrbestandige vinduer i plast. Det betyder konkurrencedygtige priser og kort leveringstid. Larsen & Tamborg har også specialiseret sig i isolering med papiruld, som blæses ind i hulmure og skunke. Det er meget effektiv og åndbar isolering, som er yderst brandhæmmende og prisbillig. Klik på linket her på siden for at se mere om fordelene ved papiruldsisolering. Larsen & Tamborg er medlem af byggarantiordningen. Det sikrer kunderne 5 års garanti på alt arbejde, uden at det koster ekstra. Og firmaet lægger vægt på et ordentligt arbejdsmiljø og har fået Arbejdstilsynets grønne smiley. Og uanset om det drejer sig om et større nybyggeri, eller om at få et nyt tag oven på det gamle, eller nye vinduer i et gammelt hus, står firmaet altid til rådighed for en uforpligtende snak. Når du vælger Larsen & Tamborg, har du garanti for at få kvalitetshåndværk til konkurrencedygtige priser og til den aftalte tid.